Hej alle sammen, Net the Hitman her. Velkommen til et nyt afsnit af min singleplayer. Jeg har fået mig et nyt headset, det vil vi komme tilbage til senere. Jeg vil først lige starte med at sige, at det var jo sådan set lige her, at jeg blev slået ihjel af en zombie villager. Jeg har spillet lidt offline, også for at teste mit nye headset. Og derfor så er jeg kommet lidt videre i spillet, og jeg har fundet et par spændende ting, som vi måske skal kigge på i dag. Jeg har også fået lavet mig noget armor, og det går jeg lige hen og henter nu. Sådan der. Se, der har vi gemt i kisten her, noget armor. Jeg har fundet mig en by mere, og jeg har også fundet mig et ørkentempel. Men først og fremmest synes jeg, at vi måske skulle kigge på byen. Og mens jeg går derhen, så vil jeg fortælle lidt mere om det her nye headset, jeg har købt mig. Jeg tager lige lidt våben med, fordi jeg ved, at det kan godt være lidt farligt udenfor. Jeg ved faktisk heller ikke, om det er ved at være nat nu, men jeg har også lige fået noget armor på, så er vi da i hvert fald beskyttet en lille smule. Sådan der. Jamen, vi er klar til at vandre. Lad os kigge ud. Det kan godt se ud, som det er ved at være aften. Men lad os prøve at se. Har vi noget træ i kisten? Det havde vi sørme. Så det kunne være, at vi lige skulle tage. Så har vi det her med. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Så har vi det i hvert fald lige, så vi kan. Sådan der. Men nu som nat, så kunne det jo måske godt være, at vi lige skulle tage og sove med sammen. Så skulle vi kunne nå hen til byen, inden at det blev nat. Så skulle det meget gerne være dag igen. Vi skynder os hen til byen. Vi tager lige et par forår undervejs, fordi så kan vi lige få lavet en seng, vi kan have stående hen i byen. Så vi har mulighed for at sove derhen. Snupper vi et par stykker her. Hvis jeg kan ramme dem. Sådan der. Det er det, man ikke må spamklikke, det har jeg allerede glemt igen. Nå. Mit nye headset, det er et Turtle Beach headset. Det hedder Turtle Beach Star Wars. Jeg får lagt et link i beskrivelsen til, hvad det er for et. Den første video jeg optog, den optog jeg med et USB headset, som jeg havde liggende i forvejen. Og jeg kunne mildest talt også godt høre, at det lød ikke særlig godt. Det brummede, og det skreg og råbte. Så jeg tænkte, jeg bliver nødt til at investere i et nyt headset. Det blev så det her Turtle Beach headset, som jeg faktisk er rigtig glad for. Det sidder rigtig godt på ørerne. Og det lyder også okay. Det er ikke et stjernedyrt headset. Jeg tror jeg gav 400 kroner for det. Så det er ikke et vanvittigt dyrt headset. Men okay headset til prisen. Nu skal vi prøve at se, om vi kan finde den her by igen. Jeg fandt nemlig en by, der var lidt større, hvor der også var en smid i. Så den var herovre. Okay, så jeg kan løbe lidt hurtigt her.
Jeps, der var den. Men jeg håber, at I vil kunne lide min nye lyd. Så vil jeg fortsætte med at optage de her videoer så godt jeg kan. Så der har vi dem jo. Der har vi byen. Der var en smed herovre, og der var en librarian, og der var lidt forskellige ting i den by her. Der var et af de her hus her. Og de her huse her, dem kan jeg faktisk rigtig godt lide. Også selvom der er sand ud på vinduerne. Nej, jeg synes faktisk, at de her huse her har en rigtig god størrelse som et starterhus. Derfor har jeg faktisk overvejet lidt at flytte ind i det her hus. Så på et tidspunkt, så regner jeg faktisk med, at jeg skal flytte ind i det her hus. Fordi herover, jeg håber ikke, at det lagger for meget det her. Men jeg prøver at gå herover. Herover er der faktisk et kæmpe bjerg. Jeg ved godt, de løber vand ned ad det lige nu. Det her bjerg her. Og jeg tror rent faktisk, at det passer fint til en mobfarm, hvor der er et drop ned. Altså hvor vi så for eksempel kan gå ind her i hjørnet til at få lootet og samle ting op og så videre. Og så kan de ellers bare falde ned, og så kan de slå dem en gang med svært, og så har de så dropper de XP og loot og så videre. Så min plan er faktisk ikke i dag, men her måske mens jeg spiller off-cam, og flytte mine ting ned fra hullet af, og så op i det hus her. Ikke det hus der, men det der var herovre. Det her hus her. Skal jeg lige se om jeg kan huske koordinaterne på det her Desert Temple. Jeg mener det var sådan her. Minus 200 og et eller andet. Hop. Så ikke det larmer en zombie her. Jeg bruger nok ned i det hul der. Nej, jeg har gået lidt rundt og har så fundet det her Desert Temple. Skal lige se. Jeg pauser lige optagelsen et kort øjeblik. Og så ser vi lige om jeg kan huske koordinaterne her. Se, det var minus 500 og plus 250. Så minus 500 og plus 250. Det må være noget i den retning her. Så vi skal have den ene til at gå op, og den anden til at gå ned. Eller man kan sige.
Vi løber lidt rundt her. Jeg ved godt, der er lidt tavshed, når jeg løber. Det beklager jeg. Men jeg skal lige øve mig i det her med at sidde og tale, samtidig med at jeg stort set bare laver ingenting. Bare løber rundt, farer rundt. Jeg har som sagt fundet lidt jern rundt i verden her. Mest nede i hulen, jeg spillede i. Der har jeg så fået lavet mig det her fantastiske armorsæt, som jeg faktisk synes klæder mit skin rimelig godt. Og minus 500, så skal jeg nok lige den her. Lad os løbe. Så det må ikke være så langt væk. Kan vi overhovedet tage en hak med? Ja, det gør. Det var heldigt nok. Så tror jeg, vi vil være der. Hopsi, hopsi, hopsi. Der er også en jungle derovre. Eller en sump hedder det. Og selvfølgelig løbe for langt, det er klart. Det var selvfølgelig om på den anden side af det bjerg her. Dernede var det. Se, det er også snart ved at være nat, så lad os komme ned til templet, og så få bygget et crafting table, og så få lavet en seng, så vi kan få sådan en lille lur. Jeg slår lige funktionen herfra igen. Så prøver vi at se, om vi kan komme ind her over. Nøj. Jeg tror også nogle fakler med, så se der her. Kan der lige dyse lidt op, så vi ikke bliver helt overrasket af mystiske væsener. Men lad os lige hurtigt få lavet et arbejdsbord. Det sætter vi lige der. Så laver vi lige en seng. Så kan vi sove. Sådan der. Så sover vi lige en gang, og så looter vi lige det her tempel. Det var her vi skal ned i hjørnet. Det er nemlig altid et rigtig godt trick. Gå ned i hjørnet her.
den væk. Så kommer vi ikke til at træde på den. Så en gang hvor vi har hernede. Vi sætter det i en fakkel her. 2. Sådan der. En masse knogler. Og lidt krudt og noget guld og en ildbeskyttelse fire protection bog. Jamen lad os da bare slave det hele med. Vi er ikke så kredsende. Og kisterne kan vi jo så bruge i vores nye hjem også, så dem snupper vi med os. Jeg har desværre ikke nogen økse med, så vi tager dem lige med hakken. Jeg ved godt, det ikke er helt optimalt. Looting 3, L3, noget string, så vi laver en bue, og igen en masse knogler og noget zombiekød, så lad os da bare tage det hele med. Svupti, sådan. Guld, noget sand, og knogler, og en sadel, så vi håber vi finder nogle heste. Sådan der. Og et gyldent æble, noget jern, noget hestearmer og mere brudt. Det kan da godt være, at vi skal til at lege med noget TNT en dag. Nu kan vi da i hvert fald starte med at tage det her med. Så har vi da i hvert fald det, vi kan starte at lege med. Men lad os komme op igen. Nu ved vi jo, at vi har lootet den her. Så jeg regner også med, at jeg lader min seng stå, så kan jeg altid se, at jeg har været her. Og så kan vi selvfølgelig ikke stikke der, så vi tager lige den der. Og så sætter vi lige en sten der, sådan der. Jamen, jeg tror sådan set, jeg vil sige tak for i dag. Hej hej. Det her afsnit. Og så vil jeg håbe, at I kunne lide det. Smid et like. Hvis I ikke kunne lide det, smid et dislike. Og jeg håber virkelig, at lyden den er blevet bedre, end den var sidst. Hej hej. Ha' det godt.